rigtig hjertelig velkommen her til Baltoms Mardi Gras Night med Six City Stomper! Han ringede til mig og sagde, hvad siger du til, at vi laver en kæmpe koncert med alle de lokale musikere her i Ballerup? Jeg sagde, hvorfor ikke? Og hvis jeg havde vidst på det tidspunkt, hvor meget logistik det indebærer at hive så mange mennesker i sving, der skulle skrives noter til dem alle sammen fra store harmoniorkestre med fløjter, klarinetter, tubaer, et væld af instrumenter. Der skulle arrangeres clinics med dem. Bare i dag har vi skulle finde ud af, hvor skal de overhovedet være på scenen. Det var ikke nemt. Hvordan kommer de ind? Hvordan kommer de ud? Og hvordan får vi musikken til at spille? Hvis jeg havde vidst det, så var det ikke bedre til noget. Men det blev til noget, og her står vi. Men inden vi vil afsløre for jer, hvad resultatet af hele det her er blevet, så vil vi spille et nummer fra vores seneste plade, som hedder Fidgety Feet.